Hvad så sammen? Velkommen til dagens vlog. I dag er det simpelthen vores første tur til 4 dage til Hamburg, som er i Tyskland. Og hvis I undrer over, hvorfor jeg har noget der, det er fordi jeg har slået med et eller andet, så det ser lidt dumt. Men vi smutter i hvert fald ind på McDonald's nu. Vi er en time fra Hamburg, så glæder jeg til nogle gode dage her fra Hamburg. Så frokost for McDonald's. Det er ikke det sundeste valg, men det går nok en gang. Nu er vi så næsten kommet til Hamburg. Her om bag ved mig, der har vi Elben, og vi skal ned og se sådan et sted, hvor skibene sådan bliver budt velkommen, når de kommer ind her. Der er så en mand, der sådan sidder med mikrofonen, så siger han, byder velkommen sådan til skibene, og så hejser de flaget ned, når skibene så kommer, så op igen, når der de er sejlet forbi. Men ja, det ligger her lige om bag ved os, og det tager vi ned og ser nu her. Nu står vi så ude ved det her færgenådes, hvor skibene kommer sejlende. Og så heromme bag ved mig, helt derinde. Vi kan se, derinde der ligger ham. Willkommen in Hamburg. Wir freuen uns, Sie im Hamburger Hafen begrüßen zu können. Willkommen in Hamburg. Καλώς ορίσατε εις το Αμβούργο. Είμαι θα ευτυχής που έχουμε την ευκαιρία να σας χαιρετήσουμε εις το λεμένα το Αμβούργο. Καλώς ορίσατε εις το Αμβούργο. Yes. Det er, hvor den kommer fra. Der er gang i den. De kommer fra begge sider nu. Nu er det stort, nu er det stort. Så sejler de forbi hinanden. Det er simpelthen så spændende det her. Det er det største øjeblik i mit liv, eller sådan. Måske ikke helt, men tæt på. Danmark skal bestå, så længe byens fejler sin top i byen blå. Sin top i byen blå. Sådan, mand. Yes, så vi simpelthen kommer ind helt ind i Hamburg Midtby, og lige herude bag ved mig, der er der simpelthen skib, der lige sejlede. Men vi skal ned mod vandet nu, tror jeg. Men i hvert fald ned ad nogle trapper nu her, så ja. Der er vi simpelthen vandet. Så kom vi ned til havnen, og heromme bag ved mig, der har vi Airbus flystationscenter, et eller andet, hvor de laver tingene til flyet Airbus. Har vi lige derovre. Jeg ved godt, der står Emirates på den der, men ja. Så fandt vi lige et formentlig forladt hus. Det ser i hvert fald noget skimmelagtigt ud.
Yes, så kom vi endelig til Hamburg, eller vi har faktisk været i Hamburg over en time. Vi kørte igennem hele Hamburg, og vi egentlig holdt vi der, og så skulle vi egentlig bare den her vej rundt, men det måtte vi ikke, så vi skulle hele vejen udenom. Men nu er vi simpelthen ved det hus, vi formentlig skal bo i. Ikke lige den her, tror jeg, men meget tæt herpå. Ja, så skal vi lige ind og handle en tur i Lidl her om bag ved mig, lige en forstadsby til Hamburg. Det bedste af det hele i Lidl. Nå, jamen så er vi kommet hjem igen, og jeg tror egentlig bare, at jeg vil afslutte vloggen. Det er lidt mørkt, men jeg vil lige bare sige tusind tak, fordi I så med. Kommer den næste vlog ud i morgen, hvor vi skal ind til Hamburg og lave en hel masse, så det kan I glæde jer til. Men ellers så husk at like den her video, og så subscribe til min kanal for at få det yderligere content. Men tusind tak, fordi I så med. Vi ses igen i morgen, når der kommer ind en video.